Okay, drenge. Så er de 72 timer kommet, hvor vi skiller dem med klunker fra dem, der klunker. Det bliver 3 dage i helvede, med 2 overnatninger på hotel Utæt Biowak, inklusive alle de skovmyrer og regnorm, I kan spise. I vil opleve smerte, som I aldrig har oplevet den før. Smerte, som vil få en rygmarvsoperation til at føles som et kærligt klap på skulderen. I vil komme til at gå strækmars i timevis, i silende regn med fuld oppakning. Og I vil få vabler så store, at jeres fødder kommer med på næste års krakskort. I skal lære, hvordan det føles at rive hjertet ud på et vildsvin med de bare næver. Og bagefter skal jeg personligt se til, at I kommer til at opleve, hvordan vildsvinet har det. Men dem, som overlever, det er dem, vi kan regne med. De er stærke individualister, som tør stå op for hinanden. Det er mænd, som ved, at en spade er en spade. Og en bøsse er en meget feminin mand, der taler med stemte asser og går i lyserøde skjorte. Og som lover, at han vil ringe næste morgen, men som aldrig gør det. Selvom han ved, at man sidder ved telefonen og venter hele dagen. Nogen spørgsmål! Jamen, jeg spurgte jo bare, om du ville have en kvittering fra pakken. Min dreng, velvidende er dette måske er din sidste mission. Og chancerne for at overleve er lige så store som at finde en kvinde uden overskæg på Omø, vil jeg bede dig gøre dit ypperste. Ikke bare for konge og fædreland, men også for mig. Og ikke fordi jeg er din øverst befalende, men fordi jeg er din kammerat. En kammerat, du forhåbentlig altid vil huske. Selv når du ligger i barak på en skummel sydhavsø. Kun omgivet af fjenden i form af understimulerede nougatbrune smådrenge i bananskørt. Ja, du synes måske nok, det var en smule uretfærdigt den dag, jeg tvang dig til at garve mine gedehuder, for derefter at smøre dig ind i bøffelfedt og vitabræt. Men forhåbentlig vil du forstå en dag, at det kun var til dit eget bedste. Du vil komme ud fra situationer, som vil forekomme lige så urimelige som den dag Kennedy blev skudt, og ikke en eneste kugle ramte Jackie. Og skulle du en dag blive taget til fange og tortureret med kajlavmanger, så ti din hund. Sig, som Nixon gjorde det under Watergate, og nyd det, så længe det var din lykkens pamjulefis. Nogen spørgsmål? Jamen, jeg spurgte jo bare, om det skulle være på beløbet.